Ja, jamen, vi er en gruppe, der består af bundholder, bøjsen og øster, der har valgt at snakke om grises reproduktion. Ja, grisens bruncyklus med hormoner. Jamen, vi starter over fra hypofysen af og giver noget FSH ned til folliklerne, der får besked om at vokse og gøre sig klar til at modne æg og modtage sædceller. Ja, jamen, og så folliklerne, de udgiver noget østrogen, som får solen til at vise brunsttegn, eventuelt som er hævet og røde kønslæber. Ja. Når hypofysen den registrerer den registrerer, at der er nok østrogen i blodet, så stopper hypofysen med at udskille FSH, og så udskiller LH i stedet, som er et ægløsningshormon, som går ned til æggestokkene. Det sker cirka 24-36 timer efter brunstens begyndelse. LH det får så folliklerne til at briste, og æggene de fører sig ned i æggelederen, hvor de befrugtes 4 timer efter de kom derned. Ja, det gule legeme, det udskiller på progesteron, som påvirker børn med at gøre børn klar til drægtighed. Ja, så barvæggen, den udskiller prostaglandin, som ødelægger det gule legeme og stopper drægtighedshormonet progesteron. Det registrerer hypofysen, som begynder forfra med at udskille FSH, og så starter det hele forfra. Ja, ovarier, måske æggestokke, det er dem, der producerer æggene til reproduktionen. Ja, så er der æggelederen, som også hedder ovidukt, som det er dem, der transporterer æggene fra æggestokken ned til livmoderen. Når de kommer derned, så er det også der befrugtningen sker, når sædcellerne møder ægget. Så er der livmoderen, som også hedder uterus, som det er der sted, hvor fostrene de udvikler sig, mens de er drægtige. Ja. Så er der livmoderhalsen, der hedder cervix. Deres funktion er, at der er en muskulær ventil, som man kan kalde det, der beskytter livmoderen mod infektioner. Der åbnes parringen også, så sædceller de kan passere, og under fødslen, for at smågrisen de kan komme ud. Ja, skeden, som også kaldes vagina, er den kanal der, hvor sæden den kommer ind af og deponeres. Det er også der, hvor grisene de kommer ud, eller smågrisene de kommer ud igen, mens solen farer. Så er der en vulva, som er den yderste åbning på solen. Jeg har fundet en so her, der skal insemineres. Hun er i brunst. Det vil se, at hun er hævet, slimet, meget fedtet. Og for at tjekke, at hun er i brunst, så kan man lave en 5-punktsplan på hende. Og det gør vi simpelthen ved at have en hånd ind under siden på hende. Sæt knæ ind. Gør ligesom ovnen her. Tag hende i siden. Luft op i hende. Ligesom ovnen gør med snuden. Og hende er vi sådan set ikke i tvivl om. Hendes ører de vifter op og sådan noget. Så vil jeg lige foretage rideprøven til at slå af på, for at være sikker på, at hun er ordentlig i brunst. Ovnen han står lige her. Så hun er meget optaget af ham lige nu. Yes. Det første jeg gør, det er lige at tage af, for at være sikker på, at der ikke kommer noget skidt med ind, når vi foretager eliminering. Så. Og jeg rører aldrig på indersiden af skeden, fordi så kan jeg videreføre bakterier til den næste eliminering. Så kan vi lige lave svømmerplan, og vi er slet ikke i tvivl her. Så fører jeg katheteret ind. Jeg trækker lidt til side. Der må ikke komme vand eller tis med ind, fordi det dræber sædceller.
så følger jeg ryggen op langs med og drejer mod uret, for at den sætter sig fast i hestehuden. Åbner min pose. Sætter på. Og så er det vigtigt, at man ikke presser hårdere, end hvis man skulle tage tandpasta ud af en tube. Vi skal ikke tvinge det ind nu, så selv suge det ud. Og hun får rigtig fint og flot i munden. Når jeg så er færdig med at løbe, så kan jeg tage kateter ud på det gule stykke op i kroppen, kan jeg så se, om der har været, om jeg har fået noget skidt eller lort med ind, fordi at det ødelægger hele min inseminering. Og hvis jeg har saniteret selvfølgelig for at se, at den ikke løber over. Her der har vi et sædskab, som man bruger til at opbevare sæden i på sådan en ejendom her. Når der kommer sæd til ejendommen, så er det noget af det første, man gør, det er at lægge det ind i det her skab her, fordi sæden ikke må blive for varm. Inde i skabet, der bliver sæden holdt ved ca. 16-18 grader. Sæden, den kommer i sådan nogle poser her. Nu det her, det er en Duroc-sæd fra ornenummeret 0666, som har en indeks på 114. Jo højere indeks, jo bedre er ornen. Og det er også det, man kan bruge i visse tilfælde til at bestemme bedre gener fra ornerne af. Nu er det ikke så vigtigt med normale besætninger, da man bruger tilfældig ornesæd. Men på en avlsbesætning, der skal man bruge den samme sæd til den samme so, for du må ikke bruge 2 forskellige sæde, så kan du lige så godt skyde so. Så det er meget vigtigt lige i det tilfælde, at det er den samme sæd. Yes. Nu er vi kommet ud i drægtighedsstallen til de drægtige søer, og det her det er de søer, som har gået herude i 3 uger nu, efter de er blevet løbet. Så det er også her omkring, man vil begynde at finde de omløber, der nu engang vil være. I lige den stald her, der har jeg sover ornen sammen med dem, for at hjælpe med at finde de her, så hjælper ornen med at finde de søer, der gerne vil stå igen. Da han begynder at springe på dem, og så kan man gå og observere det og se, hvorfor nogle søer. Typisk vil man kigge efter søer, der er mere aktive. Nu har vi nogle få søer her, som går rundt. Men man kan også allerede nu begynde, at hvis de vil være omløbere, begynde at kigge på, om de er hævet bag i, og kan se det på noget af deres adfærd. Nu er de dog lidt stille herinde lige nu, så der er ikke lige umiddelbart nogen omløbere. Ja, vi står nu i drægtighedstesten igen, og nu vil jeg lige prøve at drægtighedstesten nummer 2, for at se om det er drægtigt. Der er rigtig mange penge at spare i og en drægtighedstest, når det er 3 uger siden, de er blevet insemineret. Har vi set den? Ja, så jeg lige kan få et klart billede. Der er nogle sorte små prikker, der springer frem. Ja, der kan man se de sorte pletter, vi kan se på billedet her. Det er små foster af grise, der kommer frem. Så hende her, hun er drægtig. Selvfølgelig, de er der jo ikke, hvis hun ikke er drægtig. Ja. Igen her er et billede af nogle større foster. Store, sorte, flotte pletter.